Kære 3F'er, så er 2017 næsten forbi, og jeg vil derfor sende en hilsen til alle jer, der har været med til at skabe resultater for andre 3F'er ude på vores mange arbejdspladser. Det er en evig fornøjelse at se, hvor mange 3F'er, der aktivt arbejder for både bedre løn og ansættelsesvilkår inden for 3F Privat Service Hotel og Restauration. Særligt til alle jer tillidsvalgte, altså tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter, der har påtaget jer den store opgave, det er at styrke jeres kollegaer og vise dem, at de aldrig står alene, men at de i 3F er en del af et større fællesskab. En særlig tak skal lyde til jer. I er helt sikkert grundstenen i vores organisation. Også de mange afdelingsfolk, der har ansvar inden for 3F Privat Serviceområdet, I yder en kæmpe indsats. Jeg glæder mig igen i år over de mange resultater, vi har nået sammen. I foråret fornyede vi overenskomsten, og som altid har enhver 3F'er sin stemme. Mange valgte heldigvis at bruge den. Der var mange både ja- og nej-stemmer, da vi skulle stemme om resultatet. Det jeg som gruppeformand var rigtig stolt over, det var, at der var stor overensstemmelse mellem det 3F'erne stemte, og det som vores, altså de enkelte forhandlingsudvalg i vores gruppe anbefalede, stemte. Det betyder, at vi ikke altid får det, som vi gerne vil have, men at vi er ret enige om, hvornår vi skal sige ja, og hvornår vi skal sige nej til arbejdsgiverne. Det lover godt for fremtiden. 2018 står lige om lidt for døren, og allerede fra starten i det nye år vil I mærke, at vi fra gruppens side vil styrke kommunikationen med tillidsvalgte og afdelingen. I fremtiden vil I få mere relevant, rettidig og aktuel information, og vi vil styrke dialogen med jer. Også på andre områder vil I komme til næste år mærke forandringen. Vi er nemlig nu klar til at gennemføre den handlingsplan, som vi i PSHR-gruppen vedtog på kongressen i 2016. Vi glæder os meget til, at vi sammen skal skabe en meget mere moderne og klar organisation sammen med jer. Til slut er der blot at ønske jer alle sammen, altså alle 3F'er og jeres familier, en rigtig glædelig jul og et lykkebringende nytår.